så kan man ikke bare sige, at vi sender bare nok afsted og håber på, at vi ikke bliver ramt. Så derfor så bliver vi nødt til at kigge lidt på, hvad er konsekvensen af at blive ramt af sådan en mindre støvpartikel her. Det første betragtning, vi gør, det er, vil det bremse vores rumskib betragteligt? Og her kan man hurtigt regne ud, nej, det vil det heldigvis ikke. Okay. Hvad så? Vil det kunne slå vores rumskib ud af kurs, eller vil det kunne sætte en rotation i gang? Og der kan man lave en beregning, der viser, at i det værste tilfælde, det vil sige sådan en støvpartikel, den rammer helt ud i kanten af vores sejl, og på den måde påfører det største kraftmoment, og derfor den største rotation til vores rumskib. Og at den her kollision, det er et elastisk stød, det vil sige, at partiklen går tilbage igen med 20% af lysets hastighed, hvilket nok er rimelig urimeligt at antage. Men selv i det værste tilfælde, så vil det med den her 20 mW laser thruster, som man har ombord, så vil man kunne rette op på den rotation, der vil blive skabt i løbet af nogle få sekunder. Og derfor kan man faktisk komme udenom det her problem. Så det sidste problem, der er tilbage, det er, vil det ødelægge vores elektronik? Og der er svaret stadig åbent. Det var det, som NASA for eksempel er med til at undersøge, så det kan vi ikke helt svare på endnu. Men forhåbentlig kan man komme udenom det her problem. Yes, så er der et helt emne omkring kommunikation, som helt klart også er en stor udfordring. Der er den her 1 watts laser, som vi vil bruge til at sende signal ned til jorden. Og hvis vi skal beregne lidt, hvor meget vi kan regne med at se fra jorden af, så skal vi bruge nogle antagelser. For det første, så antager vi, at det her instrumentbræt på 10 x 10 cm, at det kan vi bruge som en slags linse, der kan fokusere vores laserstråle ned mod jorden. Og den her laserstråle er diffraktionsbegrænset. Så skal vi antage, at vi kan bruge det her laserarray på jorden, ikke kun som et middel til at give fremdrift i vores rumskib, men faktisk som en slags antenne eller et slags observatorie, eller sådan, som der kan fange lyset ned igen. Og hvis vi antager, at det også er diffraktionsbegrænset, så vil det sige, at vi modtager 650 fotoner fra vores rumskib i sekundet på det her laserarray. Og det betyder, at det vil tage 20 minutter at modtage 0,1 megabyte. Der er et problem, og det er, at den her 1 watts laser, vi har slet ikke nok strøm ombord til at lade den stå kontinuerligt i 20 minutter og skyde afsted. Så man bliver nødt til at have en lille batteri ombord, eller en kapacitor, som kan lades op, og så kan man sende afsted, og så kan man lade op og sende afsted. Så den gennemsnitlige bitrate er noget lavere, og det betyder, at det vil tage 9 dage at modtage det her billede på 0,1 megabyte. Men når vi har ventet 20 år på at komme derud, så kan vi nok også vente 9 dage mere med rent faktisk at modtage. Eller det vil selvfølgelig også tage 4 år for lyset at komme tilbage til os, men at ligge 9 dage ovenpå, det er overskueligt i forhold til de her tidshorisonter. Men det er selvfølgelig antaget, at vi kan finde de her 650 fotoner. Det er jo ikke særlig meget jo. Men det, der hjælper os med at finde de her fotoner, det er for det første, at vi ved, at den laser, vi sender afsted med, hvilke bølgelængder den har. Så vi kan så nøjes med at kigge på kun lige præcis de bølgelængder, vi er interesseret i, eller dem vi ved, vores laser skyder afsted med, og så ignorerer de andre. Og udover det, så med det her kæmpe store array på jorden, som har en meget, meget høj opløsning, så kan vi kigge kun lige præcis i den pixel, som vores rumskib ligger i, og hvis det er en meget høj opløsning, det her teleskop det har, så vil det sige, at lige præcis med den her, med så høj opløsning, så vil der ikke komme særlig mange fotoner lige præcis fra det her område. Det, der forhindrer os i det er jo, at der kommer fotoner fra andre kilder end lige præcis vores rumskib, og der er flere af dem, men værst estimerer man er zodiakallyset. Så det er jo altså de samme partikler, som jeg snakkede om før. De her støvpartikler, de sender også det her lys ud, som man kan se, og det kan være et problem, fordi at det kan ligesom overdøve det signal, der kommer fra vores rumsonde. Her er der nogle målinger af, som jeg sagde før, i en vinkel af 0 grader ind mod ekliptika, der er der mest af det, og 90 grader er der mindst. Og så her, det er det her, vi ligger omkring ved Proxima b, ved omkring de 45 grader. Men det er der altså op til, at vi modtager 3 millioner fotoner i sekundet på vores laserarray, og det skulle sammenlignes med de 650, jeg sagde før. Men det er så med en opløsning på 1 busekund på himlen. Så hvis det lykkes for os rent faktisk at lave det her laserarray som et teleskop, der er diffraktionsbegrænset, så vil det have en så høj en opløsning, at vi faktisk kan nedsætte det til en støjkilde på 10 fotoner i sekundet per nanometers bølgelængde. Og det vil sige, rent teoretisk set, så bør vi kunne komme udenom det her problem, selvom at de tekniske udfordringer her helt klart også er meget, meget store.
Okay, så nu kommer den sidste udfordring. Nu er vi kommet frem, og det hele er lykkedes for os, så nu skal vi rent faktisk have taget det her billede. Og det er klart, at vi vil jo så gerne så tæt på planeten som muligt, så vi kan se så meget som muligt. Men når vi kommer tættere på, så suser den også hurtigere forbi. Og så der er sådan ligesom en grænse for, hvor tæt vi kan komme på. Det officielle mål er jo at komme inden for 1 astronomisk enhed. Og det betyder, at når vi kommer forbi der, så vil det tage 20 minutter, for planeten den er lige frem, og så til den er i en vinkel af 90 grader. Og det betyder, at vi lige præcis kan nå at dreje rumskibet med, så vi faktisk kan tage billedet. Men opløsningen i en afstand på 1 astronomisk enhed er langt fra imponerende. Så nu vil jeg vise nogle eksempler på, hvordan det her ser ud. Og derfor har jeg lige taget lidt mere optimistisk bud med på 0,1 astronomisk enhed, fordi ja, det er ikke så fedt, som vi nok ser lige om lidt. Så hvis vi forestiller os, at det her det er vores Proxima b, vores potentielle exoplanet, den ser sådan her ud i virkeligheden. Hvordan vil det så se ud, hvis vi kommer inden for det optimistiske bud på 0,1 astronomisk enhed? Sådan her. Ja, I må jo vurdere, hvor meget I synes, der er gået tabt. Det er selvfølgelig ikke, det kunne være meget bedre, kan man sige, men hvis man så sammenligner det med det officielle bud, eller det officielle mål, så ser vores planet sådan her ud. Og så, ja, det er en hel diskussion i sig selv. Kan de her 16 pixels, som man nu har, hvor meget er de værd i forhold til, hvis man bare lavede et stort teleskop på jorden, så kunne man måske få et billede, der var 1 pixel. Så hvor meget mere kan man sige med det her i forhold til 1 pixel. Men som en sjov, måske lidt uvidenskabelig test, men så har jeg ligesom taget 4 planeter her, og der er taget inden for en afstand på 1 astronomisk enhed. Og så kan man spørge sig selv, hvad kan vi sige af forskel på de her planeter? Og det jeg kan sige, det er en af dem, det er Jorden. Så kan jeg lige overveje, hvad for en vi tror, det er. En anden, kan jeg sige, den er der, hvis man kan se den i sin fulde opløsning, så kan man se, at der er en højt udviklet civilisation på den. Det er en af de andre. Okay. Hvis vi så kommer lidt tættere på 0,1 astronomisk enhed, så kan man begynde at se noget mere. Og der er ingen tvivl om, at det kunne være fedt at få i hvert fald sådan et billede af en exoplanet. Men i forhold til, hvordan det rent faktisk ser ud, så er der stadigvæk, selv det her skridt meget, der er gået tabt. Så ja, jeg ved ikke, hvor langt de kom ned, før jeg kunne se, det var jorden. Og det var så den her, jeg tænkte, der var den højt udviklede civilisation med lys om natten og perfekte runde strukturer og sådan nogle ting. Det er taget fra Star Wars, altså. Yes. Så til sidst vil jeg bare lige give min eget besøg med, og jeg vil sige, altså jeg synes jo, det er en mega spændende plan, det her. Og, men jeg forholder mig også med en vis skepsis, fordi at selvom at der bliver argumenteret for, og nu har jeg stået og argumenteret for, at man bør kunne gøre det her, teoretisk set skulle det være muligt, og sådan, det her kan vi løse på den måde, og så videre, så er der også en lang række af de her ting, som alle sammen skal kunne lykkes. De skal alle sammen flaske sig, og hvis bare en af dem viser sig at være umulig, så betyder det, at hele planen den ligesom går i vasken. Så er der det med pris. Det er jo et stort projekt, der er ingen tvivl om. Og det officielle bud er, at det vil komme til at koste $10 milliarder at bygge det. Det skal man, altså det lyder af mange penge, men hvis man sammenligner med LHC for eksempel, som man jo har en tendens til at sige, det er verdens største fysikeksperiment, så ligger det meget i den samme størrelsesorden af det. Så det er jo, i den forstand er det jo ikke helt umuligt. Eller hvis man sammenligner med NASA's samlede budget for 2017, det er næsten dobbelt så meget. Eller Trumps mur omkring Mexico, det tror man skal koste $25 milliarder. Så det er bare for at sige, at det er et stort projekt, men det er heller ikke umådelige eller urimeligt store midler, man skal bruge på det. Det er jo et spørgsmål om politisk vilje, og det er ikke et spørgsmål om, at det lader sig gøre lidt. Men mere er vi villige til at give så meget for de her 16 pixels, eller ej. Så jeg forholder mig som sagt med en vis skepsis, men jeg synes jo også, at det er en spændende tanke, at vi måske inden for, når jeg er 70-75 år, så kunne vi måske have det første billede af en exoplanet tilbage her på jorden, og jeg kan måske vide, er vi alene i universet, eller er vi ikke? Og det synes jeg også, det er værd ligesom at kæmpe lidt for. Så, det var det sidste, jeg havde at sige i dag. Tak. Spændende og fantasifuldt foredrag. Er der nogen, der har nogle kommentarer eller spørgsmål? Ja. De huller, der er i sejlet på diagonalerne. Ja. Er der en god forklaring på det? Nej, jo, jeg tror, at det er noget med, at det kan gøre det kan give den her tensile strength, altså hvor meget man kan hive i sejlet, det kan man forøge på den her måde, ved at lave den som sådan 4 plader på den måde. Det synes jeg har læst. Men altså mere præcist kan jeg ikke sige det. Og det er jo også bare,
koncepttegning af